var kampen om at være første udfordrer til FC København, der AGF tog imod FC Nordsjælland i aften i Aarhus. Nummer 4 i tabellen og nummer 2, det skulle borge for kvalitet. Og det var det der også, ikke mindst i starten, hvor AGF Stefan Petersen kunne have givet sit hold en ønskestart. Perfekt fremlægning der fra Kasper Slot, men Jesper Hansen kom godt ud. FC Nordsjælland kom lidt afventende og lidt nervøst fra start på kampen, men efter 17 minutter, der havde Morten Nordstrand en kæmpe chance for at gøre det til 1-0. Godt oplæg der fra Joshua John, og den skal han jo score på, den der Morten Nordstrand. Helt ufatteligt, at han dirigerede den bold forbi AGF's mål. Kæmpe mulighed. AGF spillede mest direkte i første halvleg, var farligst, men stillingen 0-0 efter de første 45 minutter. I anden halvleg fik FC Nordsjælland lukket ned for AGF, og angrebskombinationerne kom til at flyde bedre. Der kom også mere skarphed, og spillet 12 minutter her lidt tilfældighed, og dommer Henning Jensen var fornuftigt spillet fortsætte, og Joshua John ikke scoret i 5 kampe, men det gør han her tilbage på måltavlen med sit 9. mål i efteråret, 1-0 til FC Nordsjælland. Så Larsen fik comeback fra AGF i en startopstilling for første gang i mere end et halvt år, men han savnede tydeligvis skarpheden for Henning Jensen, der var mulig efter Nordsjællands mål, men hans afslutninger, han kom til et par chancer, men afslutninger var for slappe. Efter lukket Nordsjælland så mere eller mindre kampen ned. 20 minutter ind i anden halvleg kommer målet til 2-0. Kasper Lorentzen kan hælde ind der, og dermed er kampen afgjort. Det var som om, da FC Nordsjælland scorede første gang, der troede AGF ikke rigtig på muligheden. Vatsatse havde en chance, et godt et kvarter før tid, men igen kommer Jesper Hansen godt frem. Vinklen lindrer. Nordsjælland tager en vigtig sejr i Aarhus, der skaber afstand til forfølgerne. 2-0 til FC Nordsjælland. Vi har nogle enkelte muligheder i starten, det har de selvfølgelig også, men kunne vi have scoret der, kunne det måske have blevet lidt anden kamp, men jamen, over hele kampen, der er de jo sådan set bare lidt bedre end os. Vi var mange, der havde glædet os til at se dig igen. Du var meldt i god form. Hvilket aftryk synes du, du fik sat? Jeg får en lidt dårlig start, og jeg synes, der er nogle misforståelser med mig og Martin. Kommer jeg lidt bedre ind i det i slutningen eller første halvleg, men det var ikke det bedste for mig, men der var nogle okay ting i ny og næ, men sådan generelt så var det sådan lidt, og det er ikke helt super. Nikolaj Stokholm, FC Nordsjælland, kunne uden dig. Hvad har du at sige til det? Det er fantastisk. Det viser, vi har snakket om, at vi har en bred trup. Det viser vi har i dag. Der er et par karantæner, vi har et par skader, og nogle, der normalt spiller ude, og alligevel er der folk, der går ind og tager over og gør det fantastisk, og vinder på en svær udebane mod et andet tophold. Det er fantastisk for os. Vidste du, at det er første gang, at AGF taber 3 i træk med Peter Sørensen som træner? Sidste gang det skete, var med Erik Rasmussen ved roret tilbage i april 2010.